Velkommen til Lydervisen for uge 31, der læses op af Sydkysten Nord den 31. juli og Sydkysten Weekend den 2. august. Lydervisen er oplæst af Nils O. Tinesen. Kommunal information. Ishøj Kulturcafé, biografen A. Siambra, 2. til 8. august kl. 16.30. Bien Maja på nye honningeventyr 26. juli til 15. august kl. 14. Ant-Man 2 og The Wasp 2 til 29. august kl. 16 til tilladt over 11 år. Mission Impossible 6 2 til 15. august kl. 19. The Insults 2 til 8. august kl. 14 og 19. 15 9 til 15. august kl. 16.30 Ferie-Indianer sjov sommerlejr for hele familien. Fra den 3. juli til 10. august 2018 kan du og din familie gå på jagt efter indianertegn og hemmelige bogstaver på to områder i kommunen og samtidig blive klogere på indianernes liv. Det ene område er Gildbrugsskolen og daginstitutionerne Tvillingehuset og Ørnebo. Det andet er Vibeholmskolen og daginstitutionen Bøly. Få en medalje og vind en tivoli -tur. Hent en ferieindianer flyer med konkurrencekupon på Ishøj Bibliotek. Alle børn, der afleverer konkurrencekupon på Ishøj Bibliotek, får en medalje udleveret. Samtidig deltager familien i lodtrækningen om en tv tur for fem personer. Læs mere på ishøj.dk-ferieindianer. Dødsannoncer. Hvor kære mor, svigermor, bedstemor og oldemor lyder Østereng 12. oktober 1931 til 19. juli 2018 har fået fred. Familien Bisættelsen har fundet sted i Horsens. Vores kære far, svigerfar og farfar Henning Andersen 23. februar 1930 til 22. juli 2018 er stille sået ind. Familien Bisættelsen har fundet sted. Min elskede hustru, vores elskede mor, svigermor, mormor og farmor Lise Kofod Elisabeth Pedersen 29. august 1932 til 22. juli 2018 er stille sovet ind. Familien Bisættelsen har fundet sted. Vores elskede mor, mormor og svigermor Anne Lise Nielsen, født 9. i 7. 1942, død 29. i 7. 2018, er stille sået ind efter kort sygdom. På familiens vegne Pia og Kit. Besættelsen finder sted i Johanneskirken lørdag den 4. august kl. 12.00. Artikler Hold hjernen frisk med Ishøj Bibliotek. Seniorer kan i efteråret prøve kræfter med aktiviteter, der inspirerer til at holde hjernen i gang. I 2050 vil antallet af ældre over 80 år være tredoblet. Mange får derfor flere aktive år, efter de går på pension. Men hvordan holder vi vores hjerne frisk så længe som muligt? Forskningen viser, at fysisk aktivitet, mental stimulering og socialt samvær er vigtige elementer, og det er aldrig for sent at gå i gang. Derfor deltager I så bibliotek i et innovativt pilotprojekt støttet af Nordea-fonden. Projektet hedder Hold hjernen frisk og skal omsætte forskningsbaseret viden til konkrete aktiviteter, der kan inspirere seniorer til at holde hjernen frisk hele livet. På Ishøj Bibliotek kan seniorer i løbet af 15 uger lade sig udfordre af bevægelse, hjernegymnastik og et nyt fællesskab. Udover Ishøj Bibliotek deltager biblioteker i hele landet i projektet som DGI, Slots og Kulturstyrelsen og Forskningscentret Center for Sund Aldring på Københavns Universitet står bag. Ishøj Bibliotek afholder to aktivitetsforløb, natur og kultur, nye fællesskaber for seniorer. Deltagerne mødes 12 onsdag kl. 12.30 til 15 eller torsdag kl. 10 til 12.30. Det er gratis at deltage. Seniorerne bruger kroppen sammen og går ture langs kysten, på engen, i skoven og mellem husene. De besøger Ishøj Naturcenter og Ishøj Dyrepark, prøver geocaching, stavgang, stolegymnastik, og træning med elastik. De deler kulturelle oplevelser, for eksempel guidede fælleslæsninger og fælles sang. De ser en film i Søje Kulturkafé, besøger Kunstmuseet Arken og lytter til Bach i Vejlo Kirke. I det to pilotprojekt Hold Hjernen Frisk ved projektpartnerne DGI, Slots og Kulturstyrelsen og Forskningscentret Center for Sund Aldring på Københavns Universitet omsætte forskningsbaseret viden til engagerede og fællesskabsskabende aktiviteter for seniorer omkring pensionsalderen og udbrede eksisterende viden i forskellige formater. DGI leder projektet. Læs mere om Hold Hjernen Frisk på projektets hjemmeside www.holdhjernenfrisk.dk Vestegnens krammermarked er på trapperne. Lions Ishøj afholder for 30. gang Vestegnens krammermarked den 17. til 19. august i Ishøj Landsby. Der bliver lagt op til nogle fornøjelige dage med masser af krammer og god underholdning, og der bliver rig mulighed for at købe ting og sager ved de mange boder, skriver Lions Ishøj i en pressemeddelelse. Underholdning er også på plads. Asfalt Ole underholder fredag aften med Twister af Evergreens. Han har tidligere vundet scenen af din. Lørdag aften giver 5A Live dagens band koncerts. De spiller både danske og udlandske sange, lige fra Tommy Sebak til Michael Jackson og Frank Sinatra, samtidens hits. Kom i god tid, der bliver reft om pladserne. Alle tre dage bliver der også anden og spændende underholdning rundt om på markedspladsen, lyder opfordringen fra Lions Ishøj, der også skriver, at der er gratis adgang til alle koncerterne. Som noget nyt vil der i år blive afholdt et veteranbilshow om lørdagen på pladsen ved det store telt. På samme tidspunkt spiller Duke Joint Jumpers Rock and Roll Evergreens indenfor i det store telt. Fredag og lørdag eftermiddag vil der være musik med Slanche i Irish Bar. Fredag vil Benny Schumann underholde med en familieforestilling. Før og efter forestillingen vil der være workshop med børnene. I så teater underholder med børnene om søndagen, og Tivoli har alle tre dage masser af aktiviteter for børnene, og for den sags skyld også for de voksne. Vestegnens krammermarked bliver besøgt af mere end 200 krammer og ca. 25.000 gæster. Og på markedet har Lions Ishøj over 200 frivillige medlemmer fra forskellige foreninger. Hele overskuddet fra markedet går til velgørende formål samt de foreninger, der aktivt har deltaget. Lions Ishøj uddeler donationer for ca. 300.000 kroner årligt. Se mere på krammermarkedets hjemmeside www.vestkm.dk Stort cykelløb i lokalområdet. Cykelløbet Post Danmark Rundt kommer gennem Solrød, Greve, Ishøj og Vandensbæk på sin afsluttende etape søndag den 5. august. Mange har i den senere tid siddet klinet foran fjernsynet for at følge cykling. Vi har været vidner til årets Tour de France, og nu gælder det årets store danske landevejsløb på Danmark rundt, som det bliver muligt at følge for de mange cykelinteresserede i lokalområdet. Løbet har afslutning med 5. etape søndag den 5. august. Etappen, der er på 108,8 km, er fra Faxe til målområdet i Frederiksberg, og rytterne vil på noget af ruten komme til lokalområdet. Rytterne kan således følges i Greve Landsby, Ishøj og Vandelsbæk. Den forsvarende vinder, Mads Pedersen, er der med i det store felt, som på 5. etape bliver sendt afsted fra Faxe kl. 11.55. Karavanen foran feltet kører sted kl. 11.25. Feltet ventes at være ved Køge Byskilt kl. 13.40. Jersi og Solrød Byskilt kl. 13.57. Ved Solrød Byvej klokken 13.58. Karlstrup kl. 14.03. Karlslunde kl. 14.07. Stryhusvej i Greve kl. 14.16. Industribuen kl. 14.24. Ishøj Stationsvej klokken 14.26, Ishøj Strandvej klokken 14.29, Ringvej 3 kl. 14.30 og Park klokken kl. 14.38. Der skulle blive sprint på Valby Bakke kl. 15.00. Det afsluttes med 10 omgange af 6,75 km. Første passage på Frederiksberg Allé klokken ca. 14.45. Forventet opløb ca. klokken 16.25. Ishøj IF forstærket. Når Ishøj IF lørdag den 4. august har premiere i Danmarksserien mod B908, er det i en forstærket udgave. Ishøj, der rykkede direkte op fra Sjællandsserien, har et mål om at overleve i Danmarksserien og på lidt længere sigt rykker op i 2. division. Træner og sportschef Murat Kytyk kan glæde sig over en pæn tilgang af nye spillere. En af de mere prominente nye spillere er Christian Gertsen med en fortid i såvel HB Køge som FC Roskilde, inden han sidste sommer tog til frem. Iso IFs første kamp er lørdag den 4. august kl. 14.00 mod B908 i Isøj Idrætspark. Hermed sluttede lydavisen på genhør.